Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Marte Skov. Det er så 16. december i dag. Maja var træt af at gå. De havde sovet ved det underlige lys, og hele hendes krop værkede af at have ligget hele natten på det kolde, hårde gulv. Enten havde Reitjen ligget bedre end hende, eller også mærkede han sig ikke af det, for han gik fløjtende derhenad. Allian var væk, og da Maja havde set hen på gulvet, der hvor han havde ligget, havde der ligget en lille rød plet. Da han havde rørt ved den, havde den klæbet sig fast til fingerspidserne og gjort dem helt røde. Bagefter var de gået i krystallernes grønne lys. Og gået. Og gået. Og det gik stadig. Majas fødder og knæ gjorde ondt, og hendes ben gjorde ondt hver gang hun skulle løfte dem. Da de kom til korsvej, stak de hendes side, og til sidst gjorde hun tegn til Reitjen. Kan vi ikke? Prustede hun. Hold en pause. Han nikkede, og hun faldt lettet omkuld på jorden. Hvor lang tid har vi gået i? Spurgte hun forpustet. Reitjen tænkte sig om et øjeblik. Måske et minut? 5 minutter? 5 timer? Jeg har ingen anelse. Jeg ved ikke engang, om vi er på rette vej. Hvor vi nu er på vej hen. Hver eneste klippevæg ligner hinanden, sagde han. Og Maja stirrede anspændt på ham. Du ved da, hvordan vi kommer tilbage igen? Spurgte Maja, og så usikkert på Reitjen. Han kløede sig i baghovedet og tænkte sig om grundigt og længe. Ja, vi kom, begyndte han, og vendte sig om og pegede ned ad en gang, men stoppede sig selv. Nej, det var da, mumlede han, og så sig forvirret omkring. Alle gangene, der gik ud fra den korsvej, de sad i, lignede hinanden. Maja kunne ikke engang se forskel. Hun vendte og drejede sig, stillede sig op, løb ned ad en af gangene med krystallen løftet tændt foran hende, men hun kunne ikke se noget, hun genkendte. Reitjen kom pustende op ved siden af hende. Vi er faret vild, viskede Maja, og stirrede skræmt ned ad den sorte gang. Vi skal nok klare den, sagde Reitjen, men lød ikke, som om han selv troede på det. De vendte om og gik tilbage til der, hvor vejene mødtes, som om den kunne hjælpe dem. Det kunne den ikke. Nu var der bare flere muligheder og beslutninger, der skulle tages. De gik igennem gangene i stilhed. Den eneste lyd var deres skridt, der ekkoede imellem det ujævne klippevægge, og Maja ønskede, at en anden rytme ville blande sig. Hvad som helst, der kunne drive den nagende angst på flugt. Pludselig rungede noget igennem gangen. Maja stoppede op, og Reitjen fulgte hendes eksempel. Hun så ned ad gangen, de gik af med rynkede øjenbryn. Hvad var det? Hviskede Reitjen, og Maja trak på skuldrene. Det ved. Hun fik aldrig fuldført sætningen, for pludselig lød lyden igen, endnu højere denne gang, og et væsen kom løbende mod hende. Det sprang på hende og spærrede udsynet med hvid pels, imens det slikkede hende over hele hovedet. Lopis, gispede hun og fnisede. Ej, det kilder! Lopis, stop! Det sidste råbte hun vredt og skubbede Lopis hårdt væk. Han pev, luntede lidt væk med ørerne lagt ned. Maja satte sig irriteret op og så på sine albuer. Hun havde taget fra med dem. Det havde givet hende nogle slemme hudafskrabninger. Da hun sikrede sig, at de var okay, vendte hun sig mod Lopis, der klynkede. Lopis, du bliver nødt til at tænke dig om. Jeg kunne være kommet rigtig meget til skade. Måske slå mit hoved ned i klippen, forklarede hun. Og Lopis luntede pivende hen til hende. Hun gav den et kram og så dybt ind i de ravgule øjne. Du må ikke springe på mig, forstået? I hvert fald ikke hernede. Hun skulle lige til at sige noget mere, men Reitjen afbrød hende. Han er jo bare en hund. Han forstår ikke noget af det, du siger, sagde han. Maja så ikke væk fra de dybe, gyldne øjne. Hvad ved du om det? Spurgte hun stille, og lagde panden mod hundens med lukkede øjne. Hun lagde hænderne op dens hals og åbnede forbavset øjnene. Lynhurtigt så hun ned om dens hals og fandt en halskæde af blåt bånd. Forundret trak hun vedhænger frem. Det var et hvidt, glitrende sniflug. Hvad er du der? Spurgte Reitjen og satte sig på huk ved siden af hende. Han stirrede på snifnukket og rakte ud efter det med rystende hænder. Maja gav ham det, var bekymret for, at hans øjne ville falde ud, hvis han åbnede øjnene, bare den mindste smule mere. Hen af en af de grene, der stak ud i midten, stod der med svungne bogstaver, Lejska. Hvordan har Lopis fundet den? Spurgte han, og Maja så tænksomt på Lopis, der slikkede sine poter vel selvtilfreds. Det har jeg ingen anelse om, sagde Maja bare og rejste sig op. Hun børstede sin nederdel, og fik øje på, hvor snavset den var. Al den løben og tumlen omkring havde farvet det hvide lag helt brunt. Hun ærede Lopis over hovedet, og Reitjen gav slip på vedhænget, så det faldt tilbage på Lopis bryst. I det rørte i pelsen, sprang Lopis op og løb afsted. Lopis, vent! Råbte Maja, og så løb hun og Reitjen efter den. Det var så 16. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marte.skov.dk.